Unboxing time! I dag skal vi unboxe en iPhone 17 Pro i silverfarven. Kassen siger absolut ingenting, og nærmest heller ingenting på bagsiden. Grunden til, at det er specielt fedt at købe den i silverfarven, det er, fordi den kommer også i blå og orange, men silver, det er den farve, som hvis du kommer lige til at ridse kamerahuset, så gør det ikke så meget, for det er den samme farve, der er inde under i selve materialet aluminium. Lad os se her. Her er dyret. Lad os lige tjekke, hvad der kommer med i kassen. Der kommer det her. Det er helt vildt fedt. Det her er sådan USB til USB-C, som er trådet, altså snoragtigt. Det er very nice. Og så er der også en lille booklet. Men lad os kigge på selve dyret. Hvad kan vi umiddelbart se? Der er det kamerahus, jeg snakkede om. Det, der er super fedt ved iPhone, det er jo, at i år der har de faktisk lavet det, som en Android-fyr vil kalde en telefon. Og hvad mener jeg med det? Jamen det mener jeg, 256 GB hukommelse er der indbygget fra start. Altså, og så kan du da opgradere helt op til 1 TB mere der. Lad os prøve. Smooth. Der er ikke noget bedre end en peeling. Lad os lige prøve at tænde dyret. Det, der også er fedt ved sådan en iPhone her, det er jo, at nu kommer den faktisk med et 4000 mAh batteri, den kan oplade på cirka en time. Det er altså rimelig fast, specielt for iPhone. Der er også en pænt hurtig MagSafe opladning på 25 watt, så det er også pænt hurtigt. Og så er der altså 3 48 megapixel kameraer på både main, ultrawiden og telefotolinsen. Det er altså super fedt, og jeg siger, at du får kvalitet på den her telefon som sjældent før. Så er der selfie-kamera, som jo også har det her dobbeltformat. Jeg vil sige, at den føles rigtig godt i hånden. 206 gram vejer den kun i gåseøjne. Det er en lille brick-agtig, men jeg synes, den slipper afsted med det. Lidt buttet, 6,3 tommer skærm. Og jeg glemte at sige, at den har jo en chip, der siger halløj, der altså matcher de nyeste Android-chips for Snapdragon. Så det her er en telefon, der er hele vejen igennem accepteret på speksene af en Android-fætter, som mig. What is not to like about this? Min egen første indtryk, der vil jeg umiddelbart sige, at den ser bare clean ud. Mit navn er Brian fra Teksten.dk. Gå ind og læs vores anmeldelser og find vores artikler om telefonen der. Besøg os på Teksten.